Og Svendborg, vi starter ud med et brag, for han skal møde en, som vandt Danmarksmesterskabet tilbage i 2018. Han hedder den Lette Gade. Der. Bum, mand. Og ved du hvad, den Lette Gade? Jeg har besluttet mig for, at du starter. Let's fucking go! Yeah! Vi finder et emne. Du trækker selv et emne i fadelskoppen. Yes. Kun et. Jeg skal rappe om OB. OB! Yes! Lad mig lige først starte op for stilling vores DJ. Let's go, det er fedt, Pete! Fucking coolest thing, kommet for at pule lidt. Hvad er der nogen her, der er fan af fucking OB? Det er fucking mega cool, ærligt talt, men dude, det er sgu da Danmarks bedste fodboldklub. Yeah. Jo, det ved jeg sgu da godt, for jeg ved åbenbart virkelig meget om hip to the hop og fodbold. Jo, ærligt talt, han bliver sgu temmelig tjuk. Homie, du har slet ingen klub. Yeah, ham der, jeg tror ikke, han er noget. OB er okay, men jeg kan bedre lide Odense asshole. Yeah, Odense asshole, det er den, jeg holder med. Og jeg er slet ikke gang med at slikke op på dommerne. Det er slet ikke det, jeg gør. Homie, helt seriøst, den skal gøre, du vil hvis kørt tør. Jo, ham der, kan ikke holde sit hovedkold. Se på de der lorteben, han kan ikke spille fodbold. Jo, lad os gøre det. Homie, selv til fodbold, der jeg skulle være den største. På rap-scenen er jeg slim shady. Men med en fodbold, det er mellem mine ben, der er jeg Messi. Fucking Helgo, kommet for at dræbe alt nu. Cristiano Ronaldo. Jo, fucking helt seriøst, du tror det. Spiller ikke fodbold, jeg jonglerer kun med ordene. Ja! Træk et emne. Det er man desværre også nødt til, selv med den fine hat. Altså, kan det passe, der står 200? Der står su! Shit, shit! Ej, det er et godt emne, synes jeg! Ja. Yes! Er vi klar? MC Gil. En på vej til tur i su, det er fed. Åh, man ser det i su, der står lige en ged. Hvad fanden var det, han led? Åh, det er nok den bedste attraktion i su, det er MC Gil. Han er lidt i crapper, der står lige en i su, det er en ged, der står rapper. Jeg må da hellere pakke, hvad fanden er det en ged, der også kan snakke? Fuck, hvor var det værds pik? Det er sgu da lige meget, han står og laver syg lyrik. Hvad fuck, det koster kun en plov. Så tager jeg din kæreste, så skal jeg nok give en hov. Jeg siger ja tak. Jeg går ud og styrer den su på den græsmark. For det går i skole. Jeg kommer ud i Odense su. Det er det, jeg fucking siger. Det er geden, der går ind og knæpper den fucking tiger. Og dyrepassen, han bliver lidt sur. Han siger, hvad fanden laver du MC Ged i dit tigerbur? Jeg siger, jeg begynder ikke engang at tøve. Jeg siger, MC Ged, fuck det, jeg stanger lige en løve. Og jeg går lige i gang. Ja, jeg bliver lige ved hele natten lang. Ey, fordi jeg tager lige en lur. Fuck det, MC Ged, I kan ikke spærre mig ind i et bur. Med. Ja, let's go! Så for satan. Så er det nu. Har I 2 minutter at dele sammen? Vi kommer til at bølge frem og tilbage. Det er den Lette Gade, lægger for langt. Værsgo. Jeg er med navn på den runde der, man. Let's go! Yeah, MC Gil, motherfucker. Jeg er kun kommet her ind i aften for at bolle dig. Og jeg står pisse sig med min freestyle, så det bliver ikke doggy, men med Gil-style. Undskyld, nu gør du mig lige en smule ked. Vil du gå hjem til din kæreste? Undskyld, jeg kom til at klemme Gil. Men jeg finder det lidt svart. Jeg gik hjem til sin kæreste. Åh, dyr sex, ikke så klamt. Jo, homie, helt seriøst, det er ikke noget, vi husker. Vi kender hinanden godt, så den undskyldning er ikke noget, hun har brug for. Jo, fuck it, helt seriøst, det er pisse fed. Hun kan sagtens overkomme, og jeg knæppede en Gil. Åh, hun kommer. Vil du gerne flex? Undskyld, skat, er du nu til dyre sex? Men jeg er ikke en af de kvinder, så har jeg nok swipet til venstre, da jeg så dig på Tinder. Jo, homie, helt seriøst, du er ikke meget klog. Swiper på Tinder, du får fat i til at have en iPhone. Jo, du har ikke nogen gode linjer, så det er måske dig, der er gild, men mig, der er hornet ved siden på dig. Hornet ved siden på dig, gud er du ej. Jeg kører min egen gildestein. Au, for katten, fuck det gildestein med hele natten. Yeah, sygelig homer, kommet her ind for fucking at dræbe den der homer.
sjov for. Jo, fuck man, jo, den der hov for. Du er en gedder, der kan tale, men ingen gider at høre på dig. Og ingen gider at høre på mig, jeg føler mig skør. Og din kæreste kan godt høre på mig, når jeg siger med i hendes ører. Og det er rimelig fucking nemt, og selv din kæreste siger, åh, hun har nok noget talent. Jo, det der blev nærmest pinligt. Hold kæft, det var hurtigt, at det gimmick blev kedeligt. Jo, jo, fucking hater. Han er ikke kæm, men jeg er en ulv i forklæder. Ulv i forklæder, ej, hvor sejt. Han er en ulv ude på den danske hed, ej, hvor fejt. Ej, han er blevet spottet af en ule kigger. Fuck det, han står på gaden og tigger. Synes du selv, at det der, det var super fedt, din usle bitch. Ja, den gider, der kan tale, men det burde han ikke. Fucking fake, slams det gæld, hold din kæft. Ej, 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 undskyld, nu bliver jeg en smule gal. Hør, jeg er ikke givet, selvfølgelig burde jeg fucking tale. Yeah, fordi det er noget, der spørger det. Selvfølgelig burde jeg tale, jeg er ikke givet, jeg har noget på mit hjerte. Og hør på hans flow, så bliver det temmelig doven. Men den der linje, den var mægtig sjov. Ja, godt. Og den første, vi sender videre til kvartfinalen, han hedder